Prins er lige... I am waiting for the cars that's drowning and have real loud sound. Hvor længe skal jeg vente på de helt danske landeveje? Jeg har majokramper, og jeg bliver inden for hele tiden. Måske skulle jeg bare... Måske skulle jeg lige sætte ild til noget tyggegummi, som sætter ild til hele ungdomshuset. Så man kan ikke sige, det er action herude på de jyske motorveje. Nej, det er ikke en motorvej, men princippet. Være offer for danske stressramte. Det håber jeg i hvert fald ikke, at de er henne i O-ringe og slet ikke inde i svømmehallerne.